Så er der også sådan tre livsstilsbud. Tre andre ting sammen med. Og det første af dem, det er, at du skal bevæge dig. Så sørg for at bruge din krop hver dag. Din krop er designet til bevægelse, og noget af det, der holder gang i alle de sunde systemer og mekanismer i din krop, det er, når du er fysisk aktiv og træner og bevæger dig. Så det er råd 1. Og råd 2 er, at du skal sørge for at få nok søvn. For hvis du ikke sover, så rammer det altså din krop benhårdt. Du laver stresshormoner, og din produktion af kønshormoner kommer til at falde. Og du får en tendens til at overspise. Og hvis man kigger ind i din hjerne, så er det faktisk sådan, at kronisk søvnmangel, det er så hårdt ved hjerneceller, altså ved neuronerne, at hvis man undersøger dem i en person eller et dyr, som der er kronisk søvnmangel, så man faktisk se, hvordan neuronerne svulmer op og lidt vil ligne en forstuvet finger. Så de har nærmest fysisk skade af langvarig søvnunderskud og søvnmangler. Så derfor skal du have nok søvn. Og så er det altså også ret vigtigt, at du tænker på dit sind, så du sørger for at få afstresset og lave nogle ting, du er glad for, er med nogle mennesker, du er glad for. Og så siger det, i hvert fald i mit univers også sig selv, at rygning heller ikke er en særlig smart idé. Så i virkeligheden, hvis du ryger og ikke har fået gang i kostbuddet, så start lige med at skifte rygningen eller gøre noget ved den. Og tage fat i kostbuddet, når de er så stille samtidig, fordi det er ekstremt vigtigt. Så det var lidt inspiration til, hvordan du kan spise og leve, så du får langt mere sundhed som mand. Hvad der virkelig skal til for at give dig power. Så i gang med at gå for nogle grønne sager, og i gang med at træne og spise noget ordentligt.